Så ser man tigeren i hans naturlige habitat. Det er tigeren i hans normale habitat. Hey tigeren, hvor spiller vi henne? Her eller hvad? Eller lad mig filme mig, fordi jeg ikke selv med. Skulle lige tjekke. Men det kommer jeg til engang. Find det! Find det! Find det! Find det! Find det! Ja! Men kat! Hvor er den henne? Der er det! Han kommer igen! Kommer igen! Kommer igen! Han misser! Fuck! Det røver! Nej. Jeg tjekker så lige min snap. Hey Jason, her lige så kan jeg lige holde min telefon, fordi at din boss har fucking lomme, det har min ikke. Eller lynlås. Hvad? Så er det derovre. Jo, det kan jeg ikke, jo. Du har blæst bag. Det kan I høre, hvis det er for meget blæs i dag. I kan tydeligt høre, hvis der er for meget blæs. Jeg er nødt til at råbe i dag. Ja! Felix? Felix? At ramme. Hvis jeg rammer over Guldborg eller spørger Kasper, så begynder jeg at gå nøgen rundt i skolen. Ej, det går ikke. Spørg Kasper, han lille røv. By the way, jeg mente det ikke, okay? Tig stille. Det spørger Kasper. Og så kommer han fra de 7 have. Hvis Holland han kaster den til Højlund hernede ved banen, så kan jeg måske lave en god tæmning, og så skyde den ind i mål. Bolden kommer. Og score mål. Jeg har muligvis lige strammet kameraet lidt, fordi da jeg løb, så der var 2 ved at falde af. Mathias Lecious. Vil du vide, om det ikke vil være særlig glad for at se, at du er så beskidt lige nu? Nej, men Isabella, hun kan ikke lide, når du er beskidt. Men de der sko der, hold det op. Det er topklasse. Optag det der. Fald på bakken. Der er noget nede i bukserne. Og der er noget. Faktisk over det hele på bukserne. Fald på bakken, går ikke godt. Nej! Det var en fejl! Eller mål. Den vildeste reaktion på, at jeg lavede en fejlmål. Der kunne jeg se reaktionen på en Manchester City fan reagerer på, at det var et fejlmål. Altså, cameraman, som der er United fan, eller Højlund fan, og Rashford fan, scorer et forkert mål. Men altså, det laver alle fodboldmestre en gang imellem. Nej! En afslutter, og han skruer! Nå, der er ikke særlig meget jul over det.
Så tager du din jakke på. Nej, den er beskidt. Der er et mål. Hvor er det her? Der er et mål. Og han tager sin trøje op, fordi han lige skal gøre et eller andet med trøje. Men nu er han klar. Nu er han brandvarm. Jeg skulle lige have målstrøm her i buksen. Nu håber jeg, at du er klar til fodbold nu. Ja, altså. Og han misser, men han rammer forventeligt. Og han rammer sammen med Daddy. Lav sakse! Flot, jo. Nej, jeg kan ikke følge den bakke igen. Her ser vi. Nej, jeg røg ind på banen. Hvilken bane? Der er en bane hernede. Med hegn. Nå, er det ikke den der kunstgræsbane, som vi gik forbi før? Jo. Jeg ser så meget heroppe. Jeg skal helt bøje den. Og min trøje bliver beskidt. Kom nu, Mathias! Hvad? Der kom der en bold. Hvad siger manden der? Skal vi begynde at tage hjem af? Jeg tror, vi går smutte hjem af. Og så tænker jeg, at vi stopper den her video for nu i hvert fald.